Hej og velkommen til min nye kanal. Jeg startede den op i går, altså den 19. I 9. 2012. Og ja, jeg vil bare lave sådan nogle videoer, hvor jeg sidder og snakker og anbefaler måske nogle spil og sådan noget. Men jeg har i hvert fald et spil, jeg rigtig gerne vil anbefale. Eller faktisk to. Et spil, der hedder Battlefield Heroes. Der skal I så bare lige bruge en mail, en hotmail, gmail, eller hvad I nu vil bruge mail. Og så søger I bare Battlefield Heroes ind på Google, eller Google Chrome, eller Mozilla Firefox, eller sådan et eller andet, hvad I har at søge på. Og så det andet spil, det er Minecraft. Det koster dog penge. Det koster 150 kroner som det er lige nu. Altså den 20. i 9. 2012. Så altså jeg skal nok lægge ud med nogle andre spil. Og så et andet spil også, som hedder GTA. Det kan du enten få på Xbox, PlayStation 3 og Nintendo og iPad, iPhone og hvad ved jeg. Alt sådan noget. Og ja, det er sådan noget jeg lægger ud, og det er selvfølgelig ikke kun det. Jeg lægger også en hel masse andet ud og sådan noget. Og hvis I skal tjekke en anden kanal, hvor jeg også er med, så skal I søge EMMALSSEN 6. Emma Lassen 6. Ja, uden A. Hvis der er nogen. Emma hvad? Emma Lassen 6 uden A. I Lassen. Nej. Handicappet. Ja. Vi ses. Hej.